Nu sagde statsministeren, at han lige har været på Færøerne. Det har jeg faktisk også. Jeg havde orlov fra Folketinget i sidste uge, og havde med sæde i Lagtinget i stedet i sidste uge. Og i torsdags blev der lagt et beslutningsforslag for det færøske parlament, hvor der stod, at Lagtinget støtter, at folketingsmandaterne afskaffes, og at landsstyret fremmer Lagtingets vilje over for den danske regering i denne sag. Forslaget blev fremsat af selveste Lagtingets formand. Nu er det sådan, at grundlovens paragraf 32 stykke 5 faktisk åbner døren for, at det kan lade sig gøre. For der står der, at der kan ved lov gives særlige regler om færøske og grønlandske folketingsmandaters ikrafttræden og ophør. I min tid her i huset har Folketinget altid fulgt det, når man fra færøsk side har ønsket en lovændring på et område, hvor Folketinget har lovgivningskompetencen. I den forstand har samarbejdet været helt eksemplarisk. Men hvordan tror statsministeren, at regeringen vil forholde sig, hvis der kommer et ønske fra et færøsk flertal om, at der ikke skal afholdes folketingsvalg på Færøerne, eller at de færøske medlemmers medlemskab af Folketinget skal ophøre? Vil Folketinget eller regeringen i det tilfælde bruge grundlovens paragraf 32 for at imødegå de færøske ønsker? Værsgo. Det kan jeg ikke forestille mig. Med mindre at der kommer en klokkeklar juridisk vurdering over for Justitsministeriet, der siger, at det skal vi. For nu at svare helt ærligt på det. Altså, jeg har godt hørt om det forslag, som jo også er stillet af en republikaner. Altså nu en reference til, at det er formanden for Lagtinget. Altså, han er fra Tjorvetsflokken. Ønsker Danmark, ønsker Færøerne fri af Danmark. Skal passe på min retorik. Ønsker Færøerne fri af Danmark. Det må man jo selv behandle, det lovforslag. Altså, jeg vil selvfølgelig indhente en juridisk vurdering, hvis det bliver vedtaget. Og hvis den forpligter mig, Folketinget her, til at tage notam, at der ikke skal være folketingsvalg, så er juraen jo juraen. Men altså, jeg kan her give udtryk for politikken og holdningerne, og jeg synes, det er en underlig bagvendt måde at tage en selvstændighedsdebat på. Altså ligesom at prøve at skralde relationen indenfra. I stedet for, hvis det er det, man vil, altså at kæmpe den kamp åbent. Det kunne kræve en færøsk folkeafstemning om løsrivelse. Værsgo. Tak for det. Vi lever i disse dage i en overgangstid. Der er valgkamp, og vi går på en bro over mod noget, som vi ikke helt ved, hvad er. Modsat mig selv, så går jeg ud fra, at statsministeren er rimelig sikker på sit genvalg til denne her forsamling, men måske ikke helt sikker på sit genvalg som statsminister. Måske sidder der om få uger en anden regeringsleder der, og en anden repræsentant fra Færøerne står her. Måske er det ikke en bro, vi går på, måske er vi politisk hver især i gang med at gå planken ud. Måske er vi på en eller anden bizarre måde politisk set med til vores, eller i hvert fald tilskuere til vores egen politiske begravelse. Sådan er vilkårene nu engang. Men i så fald, så vil jeg gerne takke for de år, der er gået, for det samarbejde, der har været. Fordi på trods af nogle knaster, så har samarbejdet mellem mig og regeringen og mellem Danmark og Færøerne i det hele taget været godt de sidste år. Der har været en god tone de sidste år. Og jeg tror ikke mindst, det skyldes statsministerens engagement. Tak for det. Men hvis nu det skulle ske, at statsministeren vil tabe sin post som statsminister ved næste valg, en anden person overtager posten, hvilket råd vil statsministeren så give til sin efterkommer, når det gælder håndteringen af de overordnede relationer mellem Danmark og Færøerne? Tak. Således opmuntret. Værsgo. Jo tak. Altså, jeg har jo ikke taget det helt sorte tøj på i dag. Det er altså i de lysegrå nuancer, fordi jeg oplever ikke sådan nogen begravelsesstemning. Men må jeg ikke først sige altså, tak for, hvad jeg sådan set oplevede som pæne, velmente ord. Jeg har også sat pris på samarbejdet, og håber, at hr. Sjúrður Skaale, altså ud fra sådan en personlig betragtning, også vil være at finde i Folketinget fremadrettet, så vi kan opretholde i hver vores positioner en fremadrettet god samarbejdsrelation. Vi får se. Jeg har selvfølgelig også de bedste ønsker til mit eget søsterparti, og alle kan jo ikke blive valgt, og heller ikke til det her sæde. Altså, jeg kan sige, det gode råd, jeg vil give mig selv fremadrettet, og det gør jeg så her i det åbne rum, og så kan andre jo tage det ned, det er jo engagement. Altså, jeg synes, det er vigtigt, at vi viser
rigsfællesskabet den opmærksomhed, som rigsfællesskabet fortjener. Og det kræver engagement, og det kræver, at man investerer tid. Fordi, for at sige det helt ærligt, at hvis ikke man beslutter sig for at gøre det, så kan det jo meget nemt blive udvisket i forhold til alt muligt, der på automatik trækker. Altså europæiske rådsmøder, FN's generalforsamling, Nordisk Råd, Kommunernes Landsforening, danske regioner. Det prøver vi så at rette op på, så frigiver det lidt tid. Men ellers, der er mange ting, der trækker. Og med et Færøerne, der er så selvbærende, som Færøerne er, altså fordi der er en fantastisk udvikling på Færøerne for tiden, så er det jo ikke sådan, at problemerne vælter ind i brevbakken. Altså, så hvis man skal opretholde en relation, så kræver det jo altså investering, engagement. Det har jeg tænkt mig at fortsætte at udvise, og det skal der være en opfordring til alle. Sidste omgang. Værsgo. Tak for det. Nu lidt til mig selv. Valget til Færøerne til Folketinget plejer at være meget, meget tæt. Meget få stemmer plejer at adskille vinder og tabere. Så det er slet ikke sikkert, at jeg står her om nogle uger. Enten fordi, at man beslutter at afskaffe de færøske mandater, eller fordi, at vælgerne stemmer således, fordi de ikke kender det deres eget bedste, kan man sige. Det gør de en gang imellem, men ikke altid. Hvis vi forudsætter, at et andet færøsk mandat står her om nogle uger, hvilke råd har statsministeren så til en færøsk folketingspolitiker? Hvad er regeringens erfaringer i den henseende? Hvordan synes man fra regeringens side, at man som færøsk medlem af Folketinget opnår en god relation og nogle gode resultater i det her hus? Værsgo. Det føler man mere tryg ved, at hr. Sjúrður Skaale er afsender på i forhold til den sambandsmand eller den repræsentant for folkeflokken, der skal overtage efter hr. Sjúrður Skaale. Eller hvordan det nu går. Det kunne også være en anden fra Javneflokken. Fordi det er mit eget indtryk, at de nordatlantiske medlemmer, og det synes jeg egentlig også, man bekræftede i den her spørgetime, sådan som den har foldet sig ud, egentlig har følt sig på tværs altså af politiske forskelle, godt behandlet af den regering, der sidder for tiden, og har haft en god relation. Sådan oplever jeg det også selv. Og det må hr. Sjúrður Skaale jo selv have gjort sig nogle tanker om, hvordan det kan have været gået så godt. Og i hele den udstrækning, det har været beroende på den måde, hr. Sjúrður Skaale har ageret på, så er der jo masser af råd, man kan give videre. Altså, så det synes jeg da bare, man skal gøre. Og jeg har det sådan, at uanset hvem det færøske folk vælger, fordi der er jo demokrati, så vil det være min intention at have den tættest mulige samarbejdsrelation fremadrettet. Og det gælder så i øvrigt uanset fra hvilken position jeg selv måtte være her, hvis jeg dog altså overhovedet bliver valgt. Det er jo ikke til at vide. Det er jo vælgerne, der bestemmer det. Tak for det.